Helene tester. Og det hedder det nemlig, for mit navn er Helene, og jeg tester ting. I dag der skal jeg teste plantebaseret feta, eller cubes som det hedder, fordi man vist nok ikke må sige feta, medmindre det faktisk er fra Grækenland. Så plantebaseret cubes. Yes, så lad os komme videre med det. Først så kan vi lige se her, hvad den indeholder. Godt. Så vi starter med at lugte til den selvfølgelig. Dufter af feta faktisk, eller undskyld, salattern. Jeg tager bare lige her med fingrene, som man jo gør. Sådan her ser den ud. Fint. Ja, dufter godt. Hvad smager vi? Okay. Det smager lidt af... Jeg ved ikke hvorfor, men jeg får lyst til at sige gedeost. Jeg ved ikke, om der er så meget feta. Altså, den er fint sådan saltet i det, men... ja. Den, jeg vil sige, denne her omgang af Helene tester, der vil jeg sige, hvis man gerne vil have et plantebaseret alternativ til feta, så kan man godt gå hen imod den her, frem for at gå en stor bud udenom. Så salat, tern, Greek style, gå hen imod. Det var det for Helene tester. Vi ses.